Det her, det er Alba. Hun er 9 måneder gammel. Og hun kan rigtig, rigtig mange ting, fordi hendes mor har lavet en hel masse på VIP-videoerne, så hun er i stand til at lave mange ting. Og hun går relativt pænt og alle de her ting. Men hun har en ting, hun ikke kan få knækket mor omkring det her med Alba. Det er, at hun rent faktisk er hammerne nervøs for andre hunde. Det vil sige, at hun galber, og hun galber, og hun galber. Så hun går jo i primetime, eller når vi andre sidder og ser Vild med Dans og hvad vi ellers ser, så går hun tur. Og det kender vi jo godt. Nu har jeg jo gået og arbejdet lidt med Alba her. Og derfor så skal hun nu for første gang skal hun se tre små hunde og tre store hunde af vores, som kameramanden henter lige om lidt her, som vi har sat heroppe i entréen. Og så får hun lov at se dem for første gang. Så lad os se, hvordan hun reagerer på det. Normalt så skulle hun jo lave udfald og alle mulige andre ting, men det her det handler om, at jeg skal passe på hende. Så derfor er jeg også nødt til at sætte hende i nogle situationer, som jeg kan håndtere. Og så fortæller jeg bare lige så stille og roligt om, hvad er det, jeg gør, og hvad er det, jeg ikke gør. Så hvis kameraet går op og henter de her seks hunde, så tuller vi lidt rundt imens. Det kan godt være, at vi går ind i skyggen, ikke? Fordi at, det er også lidt varmt. Kom her bare. Kom plads. Ja, det var godt, skat. Og så gør jeg jo faktisk sådan, at jeg stiller mig sådan, så det er, at hun kan se her. Hvis I kigger herned, inden at du åbner døren, at det er, at hun faktisk godt kan se, at du er deroppe. Og når der så kommer hunden ud, så kan hun også se det. Så lad os se, hvordan hun reagerer. Alba, sæt. Jeg beder hende selvfølgelig om, hvad det er, jeg forventer af hende i mellemtiden. Nu kunne hun godt se, at der kom en hel flok der, hvis I kigger herover. Hvis du kigger herover på Alba. Sæt. Jeg beder hende om, at det er, at hun egentlig bare skal sidde der. Og normalt så ville hun jo gø fuldstændig vanvittigt. Jeg smider lige en hel masse godbidder til de her. Hun prøver at stikke af og sige, ej, det der, det er man farligt. Og der kom 1, 2, 3, 4, 5, kan jeg se nu. Og det, jeg gør med Alba, det er, at jeg lader hende egentlig bare stå her ved siden af mig. Han kommer hen, ham den store der, og så siger hun, det er bare dulme farligt. Hun gør ikke, hun slikker sig om munden. Jeg giver hende lige en godbid. Lad hende stadigvæk stå ved siden af mit ben, fordi det er der, at jeg vil have, at det er, at hun føler sig tryg. Altså, at hun ikke skal gå hen til den. Han går lige hen og tisser. Men jeg skal ikke være en del af det her træk, når hun trækker lidt frem, så jeg holder hende egentlig bare lige og vælger at tage min tommelfinger heroppe i lommen. Sådan så det ikke kører frem og tilbage. Så hun godt kan mærke trykket der, og så siger hun, nå, det gider jeg egentlig ikke stå på. Nu er hun nysgerrig, kan jeg se. Og det er jo egentlig meget fedt, det der, hun gør der. Så beder jeg hende lige om at sidde ned. Det gjorde jeg bare lige med håndbevægelsen her, uden at sige ordet sit, ikke? Det er simpelthen for at belønne hende for det, hun gør nu. At, ja, så jo, der er lige en, der smider med barkflis. Hvad nu er det for noget? Og det giver hende også bare lige en for. Igen, skal du se her. Nu smider jeg hende snoren. Ikke, at hun er løs, fordi jeg træder på snoren her. Men det er bare for at give hende noget at arbejde i. Det, jeg godt vil, det er jo, jeg vil godt have, at det er, at hun egentlig søger mig, når det er, hun får en utryg situation. Og det er jo det, når mor har trænet alle de her ting, så er det jo hurtigere for mig at komme i gang. Vi fik hende jo rent faktisk i går. Så det er i dag, at vi har gået og arbejdet omkring alle de her ting, altså uden hunden. Og så er vi gået på det nu allerede. Og det er jo positivt, at vi kan gøre det så hurtigt. Hun får ikke lov at hilse på dem til at starte med. Fordi hun skal jo kunne håndtere, når de går på de store gader og stræder. Det kan hun godt finde ud af. Du ved, at gå, det er ikke noget med biler og alt muligt andet. Det er hunden. Så hun kan godt gå på Nørrebrogade, Frederikssundsvej og altså alle sådan nogle kæmpe store gader. Men kommer der en hund, prøv at høre, så går det bare helt galt. Nu kan du se, nu kommer en lille Sepp herhen. Og så siger hun, åh, det er fint. Og der lader jeg hende altså lige snuse. Nu giver jeg hende plads til at snuse, at hun godt må snuse til det her. Det skal siges, at hun har at en eller to legekammerater, som er små hunde. Så det er jo ikke, fordi hun ikke kan, og hun ikke er i stand til det. Og hun er absolut ikke en aggressiv hund, men hun er nervøs. Og jeg skal lære hende, at jeg passer på hende. Og det skal vi så have kopieret over på mor, at det er altså mors mor, der passer på hende. Ved at det er, bliv hos mig, bliv ved min venstre side. Det er det, der er det væsentlige i det her. Så hun ikke står og galber og gør og alt muligt. Nu er det ikke, fordi der er så mange. Der er kun tre her, kan I se nu. Og Isi, han er jo gået derud et eller andet sted og siger, ja, det er bare en ny klasse. Ja, det er det. Men de kan jo så, når der kun er tre her, så er der altså tre andre. Alle mulige andre steder, og de kan jo dukke op. Altså lige pludselig. Nu lægger hun så, og det er hun rigtig god til. Og det er jo dejligt, det får hun da bare lige en godbid for. Og Sepp, du kan da også lige få en på dit navn. Og Ibi, du kan da også få en.
Smiller. Sebelin. Og så kan man da også få en for at hedde Alba. Alba. Sådan det her. Sådan så, at vi egentlig får godbid med navn. Og igen kan I se, jamen, muligheden er ikke, at vi går nogen steder. Vi stikker heller ikke af. Vi bliver sådan set i klassen og ser, hvordan det ledes. Og det bliver jeg ved med, indtil hun føler sig tryg, forstået på den måde. Lige nu, der kigger hun jo rundt. Jeg ved godt, der er gået en derud, siger hun, og så kigger hun. Det var derfor, det var det, hun gjorde før. Men hun skal føle sig tryg i det her. Og det, jeg kan gøre nu ved at... Kan du se, nu sidder hun der ved benet. Det er fint. Det får hun for. Selvfølgelig gør hun det, fordi jeg vil gerne have, at hun sidder her hos mig. Det er der, at jeg kan give dig trygheden. Smiler dernede den anden hvide der. Hun viser bare med halen og siger, prøv at høre, jeg har ingen dårlige hensigter. Nu kommer der en stor sort hund igen. Ishi der. Og siger, hvad så? Nu har han været ude og tisse det, han skulle. Så kigger hun kigger op på mig. I det, hun kigger op på mig, så får hun selvfølgelig en godbid. Jeg gør ikke så meget ud af det. Det er sådan en surprise godbid. Sådan en, ja, gør du det, skat. Nu er det ham, der er den spændende. Altså, Alba. Kom. Altså nu, eller den. Men han kommer ikke herhen. Så det er jo ikke så vanvittigt. Nu tager jeg egentlig og smider nogle af alle de her godbidder, og så siger jeg til mine hunde, dem må de egentlig gerne gå og samle op. Og så beder jeg bagefter Alba om at gå sammen med mig. Ibi. Søger. Hvor går de ud? Ishi. Søger. Det får hun lige lov at scanne og kigge og se, hvad er det, de gør. Så siger hun, at jeg render lige væk. Nej, det gør du ikke. Du bliver bare her, skat. Det er godt. Så får du den der. Og så står jeg lige med hende stille og roligt. Og så siger jeg, noget hun kan. Kom plads. Kom. Sådan det her. Så lader jeg hende gå efter mig, følge efter mig. Sådan. Hun vil gerne lidt væk. Det er fair nok, at hun gerne vil det. Du ved, sådan... Det må hun også gerne. Bare vi egentlig håndterer situationen ordentligt. Lige går hen og kigger på dem igen. Sådan det her. Sæt, skat. Sæt. Tak. Og det er simpelthen et spørgsmål om, at vi skal lære hende, at jeg skal nok passe på dig, skat. Og de andre er ikke farlige. Og så kan man sige, ja. Det er lidt snyd, Henrik. Fordi dine hunde er jo ikke sure på andre hunde. Nej, det er de ikke. Men vi er jo simpelthen nødt til at starte i børnehaveklasse. 1., 2., 3., 4., 5. op til 10. Sådan er det, og sådan er det, når vi går i skole. Sådan er det også, når vi indlærer, når vi er en hund. Vi er nødt til at starte fra bunden, i stedet for at tage en hund, der står og galper af hende. Det giver jo ikke mening. Det lærer hun jo ikke. Så siger hun, jamen det er rigtigt, den er jo farlig. Ja, og hun har da ret. Så vi skal lære hende at håndtere det. At de er der, der er ikke noget. Kan I se, nu kigger hun bare lige på de andre der. Så vælger jeg rent faktisk, nu prøver jeg at gå væk fra hende. Sådan, så er jeg her. Lad os se, hvad hun gør. Kommer herhen. Fint. Værsgo. Det får hun en godbid for. Kan I se det? Det er der så stor læring i. Ishi. Nu tabte jeg den der. Alba. Sebelin. Ishi. Prøv lige på navnet på hende. Alba. Præcis. Sådan det er. At vi håndterer situationen lige så stille og roligt. Så nu vil jeg gå og arbejde lidt videre med hende. Så... Hvis du kender nogen, der har nogle sunde, fornuftige hunde, og du selv har en hund, der er nervøs og bange, så kan du også starte sådan her. Bortset fra, du skal ikke starte sådan. Du skal faktisk starte med videoerne, ligesom mor har gjort. Fordi jeg kan jo mærke, at nu skal jeg have hende i 8 dage, og det bliver jo rigtig gode 8 dage, hvor vi skal arbejde omkring de her ting. Jeg forventer, at vi kommer rimelig langt, men lad os nu se. Men så kan du selv gøre det. Se det på videoerne, og så derefter, så kan du løse din udfordring. Man kan ikke gå direkte på en udfordring ved at sige, min hund er nervøs for andre hunde, nu skal jeg træne andre hunde. Nej, træn nu de her 6 ting først, som jeg gør, og som ejeren af den her hund også har gjort. Så god træning til jer. Alba, kom.